Jeg har nogle ting at sige. Ja, Torbjørn. Jeg tænker over din besked. Du sover mig sgu. At, hvad nu det skal gå, at dine forældre har taget den beslutning. Det er en assumen, men det er også dit eget valg. Jeg har aldrig troet, at Patrick var mere, havde mere mod end dig. Patrick og Bravita Joe har mere mod end dig, Asbjørn har. Fordi de er mindst tør at tage en chance. Og noget, hvad nu det hedder. Det er ikke engang deres problem, det er mit problem. Det er ikke engang de forældres problem. Det er mit problem. Torbjørn, dine forældre siger, at vi ikke må være sammen mere. Ved du, jeg er din eneste ven. Og det er egentlig det, jeg synes er synd. Men nu vil jeg tænke over det. Jeg kan huske en gang, du sagde til mig. Men pas på, for ellers har du ikke flere venner tilbage. Du har mistet alle dine venner. Jeg var den sidste tilbage. I'm gone. Jeg er ikke vred på dig. Jeg var skuffet over dig. Jeg skuffede din familie. Jeg er vred på dem. Jeg er vred på din mor. Jeg er vred på din far. Altså, sorry to say, fuck dem. For det er mit problem. Det er ikke noget med jer, girl. Hvad fanden er det for noget? Er I for noget snot dumme, eller hvad? Det er det jo klart. Du kan ikke benægte det. For det giver ikke nogen mening. Fordi det handler om mig, og jeg havde ikke røget 6 dage. Jeg var clean. Og jeg kunne have sagt til at røge og holde endnu længere. Ved du hvad? Du skal have været her. Vi skal have hygget. Vi skal være sammen. Men det er ikke, men ved du hvad, så må jeg bare lave content selv. Så må jeg lave det content her selv. Ram de 1000 af mig selv. Jeg magter ikke, men nu sidder det der mere. Jeg har bare brug for at lave det her. Så kære Torbjørn, tak for dit venskab. Det vil jeg mindst at sige. Det var det en af de bedste venskaber, jeg har haft. Men du har ikke flere tilbage. Jeg tænkte, du skulle ende sådan for dig. Jeg håber på det bedste for dig. Jeg håber, at du ser lyset en dag. Og at du kan få det bedre og komme fri fra din familie. For dit fængsel. Like, subscribe.